sommeren over os. Men det betyder altså ikke, at vi ikke har noget på hjertet, vi gerne vil snakke om. Vi har sat os ned og prøvet at tænke lidt over, hvordan kan vi give jer nogle tips og tricks her igennem sommerperioden, hvor det er lidt let fordøjeligt at have mulighed for at se, gør vi egentlig alle tingene, som er optimale, dynamiske, innovative? Og er der måske nogle ting, vi kan lære i rent faktisk at gøre vores eksport mere agil, mere transparent og potentielt set også en smule mere fremtidssikret? Det næste periode har vi planlagt at sende jer 8 forskellige tips, som jeg håber, I læser med på. Vi går blandt andet og kigger på, hvordan I kan arbejde med ideen om at holde fri, når I faktisk har fri. Men også lige så meget et aspekt af, hvordan I sikrer, at jeres flows, de ikke ligger og dør i Excel-dokumenter eller i en format af jeres indbakke. Alle de her ting er noget, som vi har brygget på, vi arbejder med, og vi til daglig også gerne vil præsentere for jer vores platform. Nu giver vi jer nogle muligheder for at læse omkring det i ro og mag. Få det billede, som er konstant for jer, og så vil jeg også selvfølgelig naturligvis gerne høre nærmere, hvis der er noget, I gerne vil høre mere om. Vi står både til rådighed for at lave en sparring, assessment af jeres nuværende setup, og kigge ind i, hvordan at vi som udgangspunkt vil kunne hjælpe jer med at dygtiggøre jeres proces i forhold til jeres eksportafdeling. Så hop ind, lyt med, læs beskederne, der kommer, og så håber jeg virkelig, at vi ses på den anden side. Rigtig god sommer, og nyd jeres tid.